Coolwell, det er jordkølet lykke. Coolwell kommer fra fabrikken i den her fine kasse. Så sådan der ud, sætter vi hernede. Så har man en spand og et låg. Og den stiller også hernede. Og så er der selve indsatsen til at holde drikkevarerne øl, såvel som sodavand. Det hænder, at de fra fabrikken ikke er samlet helt rigtigt, så de kan faktisk gå fra hinanden. Det hænder også, at man taber den, så den går i stykker, hvis man har drukket hele indmaden. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man kan samle den i det tilfælde. Starter med at tage bunden, sådan, og tage et niveau, lægger ovenpå. Der er 2 afstandsstykker, således, samler dem. Ja, og så klikker man det ned, sådan. Og så kigger man lige, om det nu er nede og er ordentligt fat nedenunder. Det siger sig, at man har det mellem hænderne. Så tager man næste niveau, sætter på her. Sådan. Så tager man 2 afstandsstykker mere. Sådan. Ja. Så er det samlet. Jeg vil godt pointere, at jeg gør det her i slow motion. Kan selvfølgelig gøres noget hurtigere. Min rekord det er 27 sekunder. Jeg tror, der går længe, inden der er nogen, der slår den. Men lad det nu være det. Så vil jeg snart være færdig. Sådan. Ja. Sådan. Så skal vi lige have topgrænsen på for at holde de øverste afstandsstykker. Sådan. Så er den sådan set samlet. Håndtaget, der tager man lige kigger først på den ene side, så over med håndtaget og det på den anden side. Sådan set samlet. Og klar til at hælde drikkevarer i, hvilket jeg vil gøre. Som man kan se, så er der lidt mere afstand hernede i bunden. Det er for, at man kan have sin halv liters elefantøl, eller hvad det nu skulle være, dernede. Man kan godt ændre på, så man får den her heroppe at sidde i stedet for, hvis man synes det er sjovt. Det står helt frit for. Sådan. De skal helst stå cirka et døgn, før man kan tage dem op, og de er kølet ned til den helt rigtige øltemperatur. Desuden så kan man tage en flaske vin, eller noget andet, der skal være køligt, og stille ned i midten. Derfor vi har den første bundholder, som vi satte i. Sådan. Så er der 24 øl og en flaske vin klar til nedkøling i vores prægravede brønd. Sådan. Isoleret i toppen. Så synker vi dem ned. Ja. Så kan de ligge og hygge sig der. Og så en gang i morgen aften, når vi sidder og hygger os, så vil jeg tage et par velsvalede, jordkølede øl op. Og det er jo dejligt.